Mit navn er Lars Juhl Hansen. Jeg er produktchef hos Canon. Du kan med Canons serie af storformatsprintere printe på mange forskellige typer af medier. Jeg vil i denne video fokusere på selvklæbende medier og vise, hvor nemt det er at printe. Du kan printe på en selvklæbende tekstil, som er velegnet til montering på vægge og andre plane overflader. Enten frit, som vi gør her, eller i baner som tapet. Den er nem og hurtig at montere, og mediet har en eksklusiv mat overflade. Du kan også bruge en vandfast selvklæbende film, som vi her monterer direkte på et vindue. Den er nem at montere, da der er luftkanaler i klæben, og samtidig undgås luftbobler. Det her var blot to ud af mange medietyper, som du kan printe på Canons storformatsprintere. Hvis du vil vide mere om de mange muligheder, kan du besøge os på vores hjemmeside.